tippemusen. Tippemusen. Nu kommer tippemusen. Nu er tippemusen. Fokus, nu kommer tippemusen. Hvor er tippemusen? Kommer den der? Kommer den der fanger dig? Fokus. Hvor er tippemusen? Hvor er tippemusen? Hvor er nu kommer tippemusen. Nu kommer tippemusen. Den fanger dig. Fokus, nu kommer den. Nu kommer den. Åh. Fokus, nu kommer tippemusen, nu kommer den. Kommer den. Nu kommer den. Fokus. Tippemusen. Nu kommer tippemusen. Nu kommer tippemusen. Nu kommer tippemusen. Hvor går vi hen?